下次三，我俾我俾下 V。Så skal vi jo en Just Dance video. Ja, den får også der. Og i dag er det igen en Disney video, jeg har fundet. Ja, Disney dans. Det er dansen, eller sangen fra Rihanna, hvis I kender den film. Og det er for at gå, ja, hvad hedder den? Den der, hvor hun synger, hvor hun satte ud i havet. Det er rigtig god sang. Jeg elsker den, og jeg elsker også filmen. Og ja. Så ja, derfor har jeg valgt den i dag. Det var sådan en rigtig god dans. Måske en lille smule svær til som nybegynder, for nybegynder danser. Men ellers så er den rigtig god, og man må prøve at danse med, hvis man vil hjerten. Og ellers så går det her serie ud på, hvis det er jer, der ikke kender den. Både på jer danser, og inden jeg har startet med optag, har jeg øvet dansen nogle par gange inden. Så jeg sådan kunne den nogenjorden, men ikke sådan 100%. Fordi det er ikke sjovt at se mig, der giver en stor spørgsmålstegn, fordi jeg ikke kan det til noget. Og så på den anden side, så kan man til at se den originale video, så man kan følge med, om jeg gør det rigtigt. Og man også sænke danse noget, hvis man vil det. Og hvis man vil gå hardcore, og vil jeg danse sådan helt uden ad, så kan man sende film på YouTube, bare skud Dust Dance, så hvad sang hed. Så er man op på YouTube. Det er også en rigtig god anbefaling herfra, at danse en masse Dust Dance, fordi det er godt, fordi man så bevæger med sig, og det er sjovt på samme tid, og det er også så sundt, at man bevæger sig, og det er sjovt på samme tid, så. Det er en god anbefaling herfra. Men jeg tænker bare, at jeg også kom i gang med det samme. I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know, where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky meets the sea, it calls me. Just no telling how far I'll go. I know everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design. I know everybody on this island has a role on this island, so maybe I can roll with mine. I can lead with pride, I can make us strong. I'll be satisfied if I play along, but the voice inside sings a different song. What is wrong with me? See the light as it shines on the sea, it's blinding, but no one knows how deep it goes. And it seems like it's calling out to me, so come find me and let me know what's beyond that line. Will I cross that line? The line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know how far I'll go. Det var så dagens Dust Dance. Jeg kommer til at grave lidt ned heroppe på min hyggedaling. Det var fordi, man har store armbevægelser. Det var derfor, jeg sådan kiggede bag det. Men der skete ikke noget, bare ordentligt. Men så dagens Dust Dance. Jeg håber på, at synes, den var sjov. Jeg synes i hvert fald, det er en rigtig god dans. Jeg ser, når man gør det her med armene, så man er det smukt, synes jeg. Og så er det bare sådan en meget elegant dans, fordi man tager sådan fine armbevægelser. Også fordi man skal få sådan en havetrøjer. Det er faktisk ret smukt. Så ja, jeg håber på, at I kunne give den her Dust Dance. Og hvis I kunne give den, og vil have det fortsætter, fordi jeg har mange flere sådan danser fra Disney-film og Disney-serier og sådan noget. Så jeg har ikke videoer, fordi så skal jeg nok fortsætte serien. Eller så må I sende nogle fortsætter ned i kommentarerne, hvis I sender sider med nogen danse eller sange fra Dust Dance. Jeg tænker, den skal I prøve. Eller den skal hun prøve. Så kan I skrive dem ned i kommentarerne, så skal jeg nok danse den, fordi jeg selv er jo klar for den.
Det er sandt. Der er stadig for, at jeg begynder på Disney lige nu, fordi det er snart umuligt at finde en Lost Dance, ikke et andet til nu, som vil kende sangen, for jeg vil gerne kende sangen. Altså, det er ikke sjovt for mig, fordi jeg synes, det er hyggeligt at synge med, mens man danser. Så, ja. Anders, så håber jeg på, hvis I er nye, og ikke har mindre til nu, gå ned og mindre til min kanal. Det vil gøre mig rigtig glad, og det vil støtte mig, og det vil gøre sådan noget nemmere at finde videoer, så det er mit første. Og Anders, så ses vi i morgen. Nej, men så Anders, så ses vi på onsdag til en ny hyggelig video. Jeg håber på, I har haft en god weekend, og I får nyt det gode vejr. Det gode vejr er jo kommet her. Så var Jolles begyndt at være godt, så jeg håber på, I får et nyt. Det kommer også til at være godt vejr resten af ugen. Så håber jeg også fra nu af, fordi jeg vil gerne godt være på min fødselsdag. Både på min rigtige dag og på den dag, vi skal fejre mig for familien. Fordi vi skal fejre mig weekenden før min fødselsdag. Så, yes. Så det må gerne være for os, som jeg kunne godt være for nu af. Ikke mere regn, tak. Men ja, jeg håber, I har det godt i Sydvejen, skur på en snakkerpæn, og I passer på hinanden. Og så tusind tak for, at jeg støtter kønnet. Og jeg ser an den støtte, og ja, som der er kommet på min nyeste video om, altså konfirmationsvideoen, og set ugen op til min, altså Brindas konfirmation, og baby, som jeg tager videoen. Mange tusind tak. Alle dem har fået virkelig mange likes og visninger, og jeg er så taknemmelig for at gå hjem, især konfirmationsvideoen. Den har fået over 2.000 likes, og det er tusind tak for det. Jeg er så glad for, at I synes, den var god, fordi jeg synes, at den var hyggelig at redigere og både ja, også optage. Og ja, det er også bare godt minde at se tilbage på fra nu mange år, og mange år også at se den tilbage. Og min egen konfirmationsvideo blev ikke, synes jeg personligt selv i dag, var ikke voldsomt god, fordi der viser jeg bare bedre for min konfirmation. Der var jeg ved at ønske, at jeg var helt sådan nu, at jeg var bedre til at redigere og filme og sådan noget, i stedet for bare at kæmpe ud sammen med billederne. Men sådan er det. Jeg havde også næsten lige startet på det tidspunkt, og jeg havde ikke så meget udstyr og så videre, så ja. Men jeg gad for, at jeg kunne jo Sabrinas konfirmationsvideo god, og så kunne hun sådan se den tilbage om nogle år, og så ja, have det som et minde. Det synes jeg er meget hyggeligt. Men ellers må I have en fortsat god dag. Vi ses på onsdag, som sagt, i de bedste videoer nogensinde. Og fortsæt endelig med en af jeres søde kommentarer og så videre, og ja, det gør mig bare sindssygt glad, så ja. Men vi ses, en kjort, hej hej. De bedste, ønsker jeg højt, hej hej.